Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her video. I dag, der sidder jeg faktisk i en bil, og det er min kærestes bil. Ej, ja, I har måske set titlen på den her video, men vi er på vej til Amsterdam, fordi at vi havde bare lyst til en roadtrip. Og så tænkte vi, at det kunne sgu da være hyggeligt lige at køre til Amsterdam. Jeg har nemlig aldrig været i Amsterdam før, og det tror jeg bare bliver mega hyggeligt. Og så i stedet for at flyve, så tænkte vi, at det kunne være fedt at prøve at køre. Jeg ved ikke, om bilen den larmer lidt. Den står lige i tomgang. Vi skal lige tanke den nemlig. Ja, jeg blev vækket kl. 6.30 af, at min kæreste havde gjort det helt klar. Han havde gjort bilen klar, pakket alt. Altså, jeg har slet ikke gjort noget. Så vågner jeg, sidder og tager mine strømper på, og er sådan, du skal ned i bilen nu. Så jeg har seriøst ligget og lavet den her til en seng. Prøv lige at se. Snakker han tysk? Nej, det kan han ikke. Han er fransk. I hvert fald. Jeg har vitterligt ligget sådan her som en seng. Så den her pude, den er mega rar. Og så er der seriøst lige en dobbeltdyne. Og så har jeg bare ligget og sovet. Og det er seriøst. Det kan noget. Det er business class det her. Men det var kl. 6.30. Og så kørte vi ned og tog færgen. Og så vågnede jeg. Og der var kl. 8.30. Så det havde taget 2 timer. Nu er klokken lidt i 11. Vi er inde i Tyskland nu. Og jeg tror, der er sådan 5-4 timer til, vi er i Amsterdam. Så jeg har det virkelig luksus her. Jeg har det virkelig, virkelig luksus. Og vi skal være i Amsterdam indtil lørdag, så kører vi hjem igen. Vi har faktisk også taget cykler med. De hænger her omme bagved. Det er mega smart. Så skal vi cykle rundt. Amsterdam er nemlig sådan en rigtig cykelby, åbenbart. Det er min kæreste, der har fundet fave. Det er ham, der har arrangeret turen. Det er ham, der har fundet en cykel til mig, så jeg ikke skulle have min elcykel med. Og så alt muligt. Han har også pakket en frysepose med forfriskninger. Hvad så? Medium. Er det normal vand? Jeg ved det ikke. Jeg forstår ikke tysk. Du har bare købt et eller andet. Jeg kan ikke et ord engelsk, eller hvad det kan. Hvordan kommunikerer man det med? Hun snakker tysk, jeg snakker engelsk. Jeg tror, der er sprudlen i. Så nu skal vi lige turn up for some music. Ja, det er virkelig godt vejr i dag. Så vi lige stoppet på sådan en resteplads. Vi har været inde og tisse, og skal have pakket sådan en køletaske. Se, hvor sødt det er. Så er der forfriskninger. Og der er til, at vi kan smøre sandwich. En eller anden underlig pesto fra Aldi. Nu hvor man jo skulle igennem Tyskland. Ej, du har også Pepsi Max. Der er sgu det hele hernede. Der er også risifrutti. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har spist en risifrutti. Hvad kan man smøre med? Pesto. Serrano. Prøver vi det? Shot time. Jeg er så dårlig til det her. Tager du den normalt? Nej. Hvor meget skal man tage af det? Jolle! Kom nu, det skal du drikke. Ej. Det er sådan, at du cykler resten af vejen. Det ser lidt sjovt ud. Klokken den er 15, og gæt hvad, jeg har lige kørt 1,5 time på tysk autobahn. Men jeg var mega god til at køre motorvej, ikke Skjolde? Fordi at Skjolde skulle lige have en powernap, så han kunne køre videre. Men nu er vi lige kommet ind i Holland. Jeg så et Europaskilt, hvor der stod Nederlands. Er du træt? Du er lige vågen. Det kan lige have Snapchat. Nå. Der er sgu en, der har hygget sig. Så fordi vi har spist ægte madpakke nu, så er vi taget på McDonald's. Og det var lidt sjovt, fordi det er jo i Holland, så nu må vi se, hvad vi får, eller om det smager ens. De havde ikke pomfritsovs, og jeg elsker pomfritsovs. Nu har vi fået McDonald's. Og nu skal vi se vores udsigt. Der er sådan en langhåret kør og en eller anden truck med kæmpe bær ovenpå. Og hvorfor er der et æsel? Hvad bruger man æsler til? Hvad var æselmælk? Ej, se, der har lige snedet en lille salat med. Bon appétit. Men den her video, den er faktisk også sponsoreret og betalt af Chapter. Og hvis I ikke kender Chapter, så er det den her lyd- og e-bogstjeneste, hvor man kan lytte og læse e-bøger. Chapter, de tilbyder også 4 forskellige abonnementer, så man kan lidt sådan vælge, hvad for der passer til en selv. Og så er det heller ikke en bindingsperiode, det vil sige, at man kan opsige når som helst. Jeg har ikke altid været den store læsehest, men jeg er begyndt at læse lidt bøger nu. Noget, som jeg altid virkelig godt har kunne lide, det er at lytte til lydbøger, fordi at jeg føler bare, at man kan lave så meget andet imens. Jeg lytter primært til lydbøger, når jeg er i bad eller gør mig klar. Og så lytter jeg også virkelig meget til lydbøger, når jeg rydder op og gør rent. Det er bare virkelig hyggeligt. Man kan jo for eksempel også lytte til lydbøger, hvis man lige vælger at tage en smuttur til Amsterdam, som vi har gjort. Skjold og jeg, vi har lyttet lidt til den lydbog, der hedder Kon-Tiki. Og det er faktisk fordi, da vi var i Grækenland, der så vi filmen til. Ja, hvad handler den om? Det er nogen, der bygger en tømmerflåde og flyder på tømmerflåden til Kon-Tiki. Hvad hedder det, Kon-Tiki? Hvad hedder det? Jeg tror, det er prins på
Der var i hvert fald en, der ville bevise en påstand om, at man kunne flyde på en tømmerflåde til Fransk Polynesien. Men den er virkelig spændende, og vi har lyttet til cirka 3 timer af den. Derudover så vil jeg også rigtig gerne til at lytte til nogle andre bøger. Jeg har været inde på Chapter, og der er en masse genre, og jeg er især vild med den, der hedder krimi-genren. Jeg vil blandt andet rigtig gerne til at lytte til den her Sygeplejersken. Den lyder altså virkelig spændende. Vil du lige høre? En tidlig morgen i marts 2015 modtager politiet et opkald fra en sygeplejerske på Nykøbing Falster sygehus. Hun mistænker sin nære kollega for bevidst at dræbe patienter og frygter, at det netop er sket igen. Det er vitterligt sket i virkeligheden. Skal det? Det lyder hæftigt. Yeah! Jeg er generelt ret glad for sådan true crime, jeg synes det er ret spændende. Hvis lydbøger og sådan noget er noget, som du godt kunne tænke dig at prøve af, så har jeg altså også en rabatkode til dig, som giver dig 60 dage gratis inde hos Chapter. Så kan I få den her 2 måneders prøveperiode og lige se, om det er noget for jer. Rabatkoden det er LouiseMassen60. Det kommer til at være noget i beskrivelseboksen, men der kommer også til at være et link, hvor I kan trykke ind, og så vil rabatkoden automatisk være der. Det kan også godt være, at I skal have alt muligt her i efterårsferien. Det er jo efterårsferien nu, hvor den her video kommer ud, så er der god mulighed for lige måske at udfordre sig selv lidt, prøve en ny genre af eller et eller andet. Jeg har i hvert fald en masse at skulle lave i min lejlighed nu, så det er også bare rart at kunne lytte til en lydbog og få lidt underholdning imens man maler og gør ting klar og samler skab. Men lige nu, der befinder vi os i Holland. Ej, jeg glæder mig. Ej, det ser så godt Amsterdam. Det er jo det er jo en rigtig cykelby, faktisk lige før København, så ej, hvor kan du ej, pas nu på. Til Amsterdam, hvor vi har fået vores hotelværelse. I kan også lige se vores udsigt her. Det er lige ned til gaden, og ja, det er da meget pænt. Vi har som sagt fragtet cykler med, det var Skjalds idé, så vi skal egentlig hoppe ned på cyklen og cykle ind mod sådan en indre by, og det bliver hyggeligt. Klokken den er, hvad er klokken? Klokken den er cirka 6:30, og ja, så vi vil bare cykle afsted. Så vi har lige cyklet lidt rundt, og det var faktisk mega hyggeligt. Der er jo sådan cykelstier og alt muligt her i Amsterdam, så det er ret luksus, og sådan folk kan finde ud af at cykle. De er faktisk lidt syge hovedet her. Jeg synes, det er lidt mere syge hovedet her end i København. Hvad er det? Det er tur, for det vil ligge det ud. Vi vil rigtig gerne prøve sådan en kanalrundfart, for det er de flotteste kanaler her rundt omkring. Det er virkelig hyggeligt. Jeg føler sådan, at jeg var i Tivoli, fordi alt er sådan lyskæder og kanaler og sådan. Det er mega hyggeligt. Men vi sidder lige på en café. Den hedder Café de Schwarz. Skal du have bestilt en cola? Og jeg skulle have en varme choco med slagrum. Og det tyder bare kakao med flødeskum. Ej, men du stod for, jeg sagde det. Ej, mums. Chokomælk. Lidt cola. Godmorgen og velkommen til en ny dag. I dag er det torsdag den 13. oktober. I skal lige se noget, der er lidt nederen. Fordi altså, det regner bare mega meget. Og det her var jo lidt sådan en cykelferie. Men jeg gider bare ikke cykle og blive helt våd og gå og være helt våd en hel dag. Det, der skal ske i dag, det er, at klokken den er 9 lige nu. Og her klokken 10:30, der har vi købt billetter til at komme ind og se Anne Franks house. Hvis I nogen ikke ved, hvem Anne Frank er, så burde de. Det er hende, den jødiske pige under 2. verdenskrig, der gemte sig for tyskerne sammen med sin familie inde bag en væg lige her i Amsterdam. Og jeg er virkelig historienørd, kan godt lide historie, interesserer mig for det, så jeg har altid virkelig godt vil se det. Så det er mega fedt, og jeg glæder mig mega meget. Vi skal også lige finde noget morgenmad, men vi tænker faktisk bare, at vi kører ind til byen på en eller anden måde, sådan så vi ikke bliver sådan der drivvåde. Lidt ærgerligt, når man er på cykler med, men sådan er det. Så mit outfit, det består af den her cardigan fra Naked. Den er virkelig, virkelig flot. Jeg elsker den. Og så har jeg min sorte sweatpants fra Weekday. Det er faktisk en mandemodel. Jeg tror, de hedder Galaxy. New Balance sneakers. Og min Bottega Veneta taske. Vi skal ned og tage et tog, er vi blevet enige om, ikke? Jo.
vi har været inde og se Anne Franks house. Eller Anne Frank. Det er helt klart en anbefaling. Det er ret sygt at se sådan at gå derinde, hvor de har boet. Hvad er det, der sker? Hele den her gade er fuld under destruction. Construction. Hvad hedder det? Construction. Der er virkelig meget vejarbejde her over det hele. Det minder mig lidt om Harry Potter. Det minder mig lidt om Harry Potter. De her små gader og sådan noget, der er her. Det er sådan en total LSD-butik, det her. Ej. Så i dag der er det fredag den 14. oktober, og det har regnet mega meget, og det er mega tåget. Jo, skønt, jeg kan se, det regner ned på vandpytten. Så vi skal videre i Amsterdam i dag. Vi vil faktisk rigtig gerne ud og sejle. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det regner, eller om det bare det støvregner og skjolde. Og ved du, hvor våde vi blev i går? Det gider jeg altså ikke. Jo. Nej. Jo. Vi valgte at cykle i går, da det støvregnede, men man skal virkelig ikke tage fejl af støvregn, fordi man, altså, vi blev drivvåde. Det er sådan dryppet ned af os. Skjold, det regner. Mors, det gør. Jeg kan se det. Så vi skal egentlig bare ud og ind til Amsterdam. Og vi er virkelig sultne, så vi skal også finde noget morgenmad. Fanta blåbær, og jeg har aldrig set sådan en før, så nu skal vi smage den. Okay, skal jeg starte? Jeg ved, hvad den smager af. Ribena. Den smager fuldstændig ribena med brus. Er du duft på duft? Duft bare ribena. Ja, ribena, men jeg tror ikke, det er blåbær, så det er solbær. Ja, fordi ribena er solbær. Ja, det er helt sikkert. Det ligner også noget. Og så smager det af de der sønderlige is, når det smelter, og man drikker det der til sidst. Ja, saften. Mm, ja, den har du for dig selv. Coffeeshops her i Amsterdam, men hvad det rigtigt er, er vitterligt bare hashbutikker, fordi man kan vitterligt bare købe svampe og skunk og alt sådan noget, bare helt lovligt hernede, så det er ret sygt. Det er lidt som om man er inde i sådan en anden verden. Så kan man bare købe alt muligt mærkeligt. Så står der ligesom beskrevet, hvordan de her svampe, de ja, fungerer. Det er helt sygt det her. Der er det lørdag den 15. oktober, og i dag skal vi faktisk hjem. Klokken den er 8:30 eller sådan noget. Kvart i 9. Det var lidt svært at stå op, men jeg er lige stået her med vores ting. Jolle henter bilen, og så skal vi faktisk bare mod Danmark. Perfekt. Gud ja, og så købte jeg den her vildt bløde trøje i H&M. Den er seriøst så blød. Jeg er på vej hjem. Det ligger egentlig meget godt her. Det er lige en helt ny dag igen, men vi er kommet hjem fra Amsterdam. Det var en mega hyggelig lille roadtrip. Altså, det var virkelig, virkelig en hyggelig tur. Jeg håber måske også, at I synes, det var lidt hyggeligt at komme med på turen. I fik i hvert fald et lille indblik i, hvad sådan, vi lavede og sådan noget der. Men jeg vil egentlig bare afslutte den her vlog, så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv Amsterdam. Skriv også rigtig gerne, hvis I selv har været der, og hvad I synes om byen. Jeg synes i hvert fald, det var en virkelig hyggelig by, og det var fedt at være der første gang. Jeg har aldrig været i Holland, som sagt. Kun til sådan noget mellemlanding, men det er jo ikke rigtigt. Det er jo bare lufthavnen. Hvis du går ned og skriver Amsterdam, så vil jeg selvfølgelig like-rate din kommentar, fordi at jeg bare vil sige tusind tak, fordi du har set hele vejen hertil. Og så har jeg egentlig ikke andet at sige, end at vi ses næste mandag, og selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!